Ja, hej og velkommen til økonomi og erhverv. Dette er dit magasin, som er lige efter nyhederne. Og i dag, der skal vi snakke om STX og det STX i Hillerød, og hvordan de klarer sig under krisen. Ja, for 20 år siden på det STX havde man et godt fællesskab mellem elever, men ikke lærerne. De havde deres ressourcer, men de havde ikke nogen computer, og de skulle ligesom selv betale for det, de gerne ville. Så nu, der får de penge til fester. De får penge til computer, antivirusprogrammer, så de kan beskytte deres computer. Og de har et fantastisk fællesskab, sammen med lærerne også. Fordi lærerne, de er blevet mere interesserede i, at eleverne skal bestå. Fordi de får den her pose penge af staten, når hver elev består STX. Og i fremtiden, som deres rektor har formidlet til os, at de vil gerne lave en mere klassificeret skole, der ligesom ikke er berørt af krisen. Og den skal ligesom være opdateret på udstyr og nye muligheder for uddannelse. Men man skal stadig fokusere på det faglige og holde sig, eller på niveauet hævet. Og vi går så over til indslaget. Ja, jeg har læst din opgave, og den er jo fuldstændig urolig. Altså, du fremstår som en impetit tog, der sejler din egen sø af elendighed, så derfor kan du selvfølgelig ikke få mere end -3. Kan du hjælpe mig med det her? Nej, altså, jeg fik lidt rand. Jeg sidder lige her og læser. Men det er tilbage vigtigt. senere. Det er vigtigt. Jeg fanger Ja, vigtigt, ja. Ud. Det var godt, ikke så? Det er sygt godt, ikke? Er der styr på weekenden? Det gik sgu godt. Hvad nu? Ah, nummer 2. Er det quiz? Ja. Opgaven. Den er jo ganske udmærket skrevet. Du opfylder de krav, som der var sat til opgaven. Og det ser meget fornuftigt ud. Det er kun så det, der er forbedringer, der er hasteforbedringer, men du får et flot synes jeg. Ganske udmærket. Ja. Kan vi hjælpe? Jeg har brug for hjælp her. Ja, sæt dig ned. Hvad er problemet? Jeg har bedt ordstillinger. Nå, det kan du sagtens. Hvad sker der, mand? Hvad sker der? Helvede. Er på toppen? Vi går og se dig. Hvad har du lyst til at lave i dag? Vi går og se dig. Vi går hjem, nu skal jeg. Det vil jeg. Det er jorden. Jeg har læst din opgave, og den er jo det er ganske imponerende, det du har fået lavet. Du har kommet godt rundt omkring alle de krav, der er sat til opgaven. Og det er uddybende, og det er et rigtig grundigt stykke arbejde, du har lavet. Og det var en rigtig, rigtig flot opgave. Virkelig, virkelig godt. Tak. Du får 12. Tak. Og jeg håber, du fortsætter i den dur. Det var meget imponerende. Tak. Sæt dig. Kan du ikke lige hjælpe mig med min stil her? Har du nogle problemer med ordstillinger og sådan noget? Nej, glem det der. Lad os gå ned og bage en kage. Ja, som I kan
se, at der er flere studenter, der søger ind på STX. Krisen, den berører faktisk overhovedet ikke STX. Og tak for alt. Det er økonomi og erhverv. Tak for jer. Ja, tak for i dag. Det var alt for økonomi og erhverv. Og så over til sporten. Ja, tak for økonomi og erhverv. Og så over til sporten. Det var så alt for i dag. Over til sporten. Ja, det var så alt for i dag. Over til sporten. Ja, jeg ved det. Det dropper godt for det. Ja, det var så alt for i dag. Ja, jeg ved det. Det dropper godt for det. Nå, over på sporten. Så tak for i dag.